Jeg står her på Borup skole, hvor jeg har fundet en elev, vi kan interviewe. Så nu går vi derover. Hej Nicoline, det var dejligt, du ville være med. Jeg er glad for, at jeg måtte komme. Ja. Men tror du selv, at du ville bruge det, og andre ville bruge det? Jeg tror, jeg vil bruge det nogle gange med mine veninder og sådan noget. Og det kunne godt være, når vi trænede håndbold, og vi skulle varme op, så kunne det godt være, at man kunne bruge det til at varme op. Ja. Men tror du, at folk, der er generte over deres krop, kunne finde på at komme for at bevæge sig? Det tror jeg. Det er et svært spørgsmål. Ja, det tror jeg godt. Altså, man behøver jo ikke tage BH på og sådan noget, når man kommer. Så ja, det ved jeg. Ja. Jeg synes, det er et svært spørgsmål. Ja, det er det også. Men hunde, tror du, en hundepark ville være passende til en by som Borup? Ja, jeg synes, der er mange hunde i Borup. Hvad de har set. Men det kunne jo godt være, at nogen fra Ejby eller Bjæverskov kommer. Fordi de tænker, at det er bare den bedste hundepark, jeg nogensinde har set. Og så tænker jeg, her vil jeg også være. Hvad synes du så om vores idé med en hundepark/træningspark? Det lyder en god idé. Vil du selv bruge den, og tror du, at andre vil bruge den? Ja, den der hunde. Ja. Tror du, at vores idé med en ny måde at træne på ville åbne op for de generte, dem der er bange for at vise deres kroppe frem? Tror du, de ville kunne træne? Ja. Hej. Jeg synes om vores idé med at lave en hundepark og en træningspark. Jeg synes, det er en rigtig god idé, fordi at de unge, der sidder bare indenfor og spiller videospil. Fysisk inaktive De mangler- hundeparken. Ja, hvis deres venner i hvert fald kom derned, og hvis det blev en rigtig fed pakke, så tror jeg helt klart. Bruge det, og jeg tror, at andre vil bruge det. Ja, jeg tror selv, jeg vil bruge det. Jeg synes, det er en rigtig god idé. Og så, jeg tror også, andre vil bruge det, ja. What now? Here we go.